Ved du om Danmark er i krig? Ja. Ved du hvor vi er i krig? Hvor er vi i krig hen? Ja. Afghanistan. Okay. Hvordan tror du, at en familie tager det, hvis en af familiemedlemmerne skal i krig? Altså, jeg tror ikke, de tager det sådan særlig pænt. Sådan, de bliver meget kede af det, hvis det nu skal gå galt. Tror jeg. Ja. Hvordan tror du, soldaterne har det, når de kommer hjem? Jeg tror faktisk, de har det godt. Altså sådan med at se deres familie og det. De bliver glade efter det tid, de har været væk. Ved du om Danmark er i krig? Ja, Danmark er i krig nede i Østen. Okay, du har også lige svaret på næste spørgsmål, så vi går til tredje spørgsmål. Ved du hvorfor vi er i krig? Fordi vi er medlem af EU. Medlem af EU. Hvordan tror du, en familie tager det, hvis en af deres familiemedlemmer kommer i krig? Jeg tror, de vil prøve på at forstå det. Fordi det er jo ens eget valg, at man vil i krig. Det er ikke sådan, at folk bliver tvunget til det. Hvordan tror du, soldaterne har, når de kommer hjem? Altså, jeg tror, man skal bruge mere tid på at hjælpe dem, når de er kommet hjem i forhold til, når de skal afsted. Fordi det der alle de psykiske problemer opstår. Okay, tak. Ved I om Danmark er i krig? Ja. Det er det. Okay. Ved I, hvor Danmark er i krig henne? I Afghanistan. Okay. Hvordan tror I, at en familie tager det, hvis en af deres familiemedlemmer skal i krig? Ret dårligt. Jeg tror ikke, det er så sjovt. Ej, helt sjovt. Det er nok en smule ked af det måske. En lille smule. Hvordan tror I så, soldaterne har det, når de kommer hjem? De er nok psykisk dårlige. De er bare helt beneslået. Nå, okay. Ved du om Danmark er i krig? Skal du sige du? Ved du om Danmark er i krig? Ja, det tror jeg. Det er noget med, at de er soldater i Afghanistan og Irak og forskellige steder i verden nu. Okay, ved du hvor vi er i krig? Det har du sådan svaret på. Ja. Så ved du hvorfor vi er i krig? Ja, det tror jeg er militært samarbejde sammen med FN og NATO for at bekæmpe terrorismen. Ja. Hvordan tror du familierne tager det, når en af deres familiemedlemmer skal i krig? Jamen, jeg tror, de tager det meget tungt. Jeg tror, at der er mange soldater, der kommer hjem som er psykisk påvirket, og det giver stress i familien. Og det ødelægger bånd, som engang var der. Og jeg tror, at de fleste soldater ender med at blive skilt på grund af de psykiske symptomer, de får efter de grusomme hændelser i krig. Okay, tak. Ved du, om Danmark er i krig? Ja, og det er de. Ved du, hvor de er? Ja, vi er i krig i Afghanistan. Ja. Og vi er i krig også i Syrien. Støtter vi med flymeter. Det skal nok passe. Ja. Hvordan tror du, familierne tager det, når de sender et familiemedlem ned i krig? Det tror jeg, de er meget berørt af. Det kan være, at de ikke får deres familiemedlem hjem igen i levende liv. Hvordan tror du, soldaterne har, når de kommer hjem? Jeg tror, der er mange ting, man skal vende sig til. Det har været en del af en helt anden verden, så nogle af dem har det umiddelbart godt, og nogle af dem har det knap så godt. Og nogle af dem vil det højst sandsynligt vise, at de har noget, de skal tale om på et tidspunkt. Okay, tak. Ved I, hvor Danmark er i krig henne? Ja. Okay. Vil du gerne vide det? Det vil jeg gerne. Afghanistan er et af de steder, de er. Ja, nede omkring Mellemøsten. Ved I, hvorfor vi er i krig? Fordi at USA besluttede sig for at invadere Afghanistan, selvom FN ikke rigtig gad have det. Og så tænkte Danmark, fedt, vi skal ud og slås, og vi vil gerne hjælpe USA, fordi så bliver de glade for os. Og vi er ligesom USA, vi vil gerne være identiske. Vi er nogle idioter, fordi vi vil ikke være i krig. Jeg laver lige et ekstra spørgsmål. Ved I, hvorfor det var, at USA valgte at rykke ind? Ja, det var på grund af 2001-skandalen, hvor der var nogen, der valgte at smide et fly ind i nogle højhus. Det var... At der var ligesom, da USA troede ligesom, at de havde magt over hele verden og kunne alt. Og da deres hjerte så bliver bombarderet, så... Ej, prøv du at være højere end mig? Nå, Nej.
Nej, så går de sådan helt amok, og så vælger de så at rykke ind, fordi de mener, at de kan løse nogle konflikter, som nu er udviklet sig til at gå til noget mere religionbevidst, hvor førhen det måske var mere frihedsbevidst, der var Det var mest fordi, at de blev ramt inden for deres egne grænser, og det kunne de ikke. Så brugte de det som en undskyldning til at rykke ind og retfærdiggøre krigen. Okay. Hvordan tror I familiemedlemmer tager det, at en af deres familiemedlemmer skal i krig? Det må godt nok være svært. Altså, jeg har selv haft en fætter, der var udstationeret i Afghanistan, og det... Altså, man er jo sådan hver dag nærmest agtig, hvordan går det, og hvad laver han? Selvom man godt ved, at han måske ikke er i kamp, fordi han sidder inde på et kontor og laver ting, men man er stadig sådan helt anxious, fordi kommer han nu hjem, og hvad kan der ske? Og det er jo, altså, jeg tænker, prøv at tænke, når han er en søn, eller en bror, eller et eller andet sted, det må jo være forfærdeligt. Og også når de kommer hjem igen, at det ikke er det samme menneske, der kommer hjem, men at det er et menneske, som måske er meget mærket af det, og måske forandret sig, fordi at ens synsvinkler lige pludselig er blevet udvidet, og at det ligesom har vist, at verden den er altså ikke bare mor, far og børn. Selv er jeg enormt lykkelig for, at vi i vores familie har dårlige knæ, så min bror ikke kunne komme afsted. Jeg synes virkelig, det er barskt. Det fører til heldigvis til næste spørgsmål. Hvordan tror I, de har det, når de kommer hjem? Det kommer meget an på, hvordan din mentalitet er bygget op, men der er jo selvfølgelig nogen, der ikke får et normalt liv igen, fordi de hele tiden bliver ved med at se de her børn, der bliver skudt lige for øjnene. Ja, de har mistet et ben, så får man vel heller ikke det samme liv igen. Nej, men også det der med, at det lever jo hele tiden i ens bevidsthed. Også det der med, at nogle gange så kan man bare ikke gøre noget. Og de er jo dernede for at gøre noget. Men hvis du så ser folk blive bombet foran dig, og du sidder og tænker, hvordan kunne jeg have forebygget det? Hvordan kunne det være undgået? Og hvorfor gjorde jeg ikke noget? Altså, det må være forfærdeligt at have den der... Ved du, om vi er i krig? Ja. Ved du, hvor Danmark er i krig henne? Afghanistan. Ved du, hvorfor vi er i krig? Nej. Okay. Hvordan tror du, familierne tager det, når en af deres familiemedlemmer går i krig? Jeg tror, de er bekymrede og nervøse for, hvad der skal ske med vedkommende. Hvordan tror du, soldaterne har det, når de kommer hjem? Jeg tror, de er glade. Altså, medmindre der er sket dem noget, selvfølgelig. Og det er der, hvor de kommer hjem. Ved du, om Danmark er i krig? Ja, vi er i krig. Ved du, hvor vi er i krig henne? Irak eller Iran eller noget der dernede i det hyggelige område dernede. Okay. Ved du, hvordan familierne tager det, når en af deres familiemedlemmer tager i krig? Jeg tænker, at det er hårdt, fordi at man ved, at nu tager de ned i krig, og der er en chance for, at de dør. Der er en chance for, at det sidste gang, de ser deres elskede. Ja. Ved du, hvordan soldaterne har det, når de kommer hjem? Der er nogle af dem, der lider af, hvad det hedder, det der PSD eller sådan. Nej, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Det der, hvor man er sådan helt sådan, man er ikke kommet væk fra krigen, så når man hører den høje lyd, så det sådan, så reagerer man sådan lidt voldsomt. Som jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Fuck hedder det? Nu går jeg ind og slår det op lige om lidt. Fuck, tak, Jakke, nu går jeg rundt hele dagen og tænker over, hvad det er.